God dag og velkommen til dagens afsnit af De Hårde Arbejdere. En podcast, som vi i News har valgt at lave. I dag er det mig og Emil, der står for den. Og i dag skal vi ind og besøge advokaterne. Og det glæder vi os rigtig meget til. Er det rigtigt, Emil? Hvad tror du, det kommer til at handle om i dag? Jeg tror, det kommer til at handle om, hvad advokaterne de synes, der er fedt at arbejde med. Og det tror jeg bliver rigtig spændende at høre om. Ja. Og vi skal ind og høre en, der hedder Magnus i dag. Det er en af advokaterne. Og ham kender jeg rigtig godt i og han virker som en flink mand. Så det skal nok blive et godt afsnit. Så læn dig godt tilbage og følg med. Hvordan er det egentlig at hjælpe sådan de kriminelle, når det er, du er advokat? Er det en fed oplevelse nogle gange, eller kan det godt være nogle dårlige oplevelser indimellem? For det meste er det sådan fedt at hjælpe de kriminelle, fordi vi får ligesom en oplevelse for det, og så hjælper vi dem selvfølgelig med at komme på en bedre vej, i stedet for at være den kriminelle vej. Nogen de kommer på den lovlige side, fordi så indser de ligesom der, hvor der er ingen, de bliver sat i fængsel. Altså, det er jo deres liv, det handler om, når de er i den der retssag der. Så kan de jo ligesom indse der, okay, fuck, vi er på den forkerte side nu. Vi er ved at ryge i fængsel resten af livet. Det er sådan et tidspunkt, der åbner øjnene op for de andre kriminelle for det meste, at okay, det er nu, vi skal ændre det. Nu er du er i gang med at snakke om det der med de kriminelle. Altså sådan, er der sådan nogle gange, hvor du tænker, hold kæft, hvor har de der kriminelle været dumme, og du så stadigvæk bliver nødt til at hjælpe dem, hvor du faktisk næsten ikke har lyst til at hjælpe dem, fordi de har været så dumme, og de har dummet sig så meget, og det faktisk er næsten umuligt at hjælpe dem. Ja, det sker faktisk en gang imellem, men altså for det meste får vi dem hjulpet. Men ja, man tænker da, sådan noget med at køre over for et rødt lys, og så stå og smide politiet til, det er sådan, kan du ikke bare lade være med det? Men så, nogle de har jo de problemer, de har, som der gør, at det ligesom desværre kommer til at gøre det. Og det er irriterende, at politiet skal så meget ned på chikane mod dem, men altså, sådan er det jo. Ja, og nu har jeg lige på måske et lidt længere spørgsmål her, men altså sådan, kan du ikke give os i sådan en overordnet blik på, hvordan et forløb sådan fungerer? Hvis vi nu siger, at der er en, der har været nede og skyde en betjent langt op i Sandy, hvordan vil du så håndtere det, og hvordan vil du sådan forsvare ham du holder styr på, ham du er advokat for? Vi vil starte med at selvfølgelig køre ind på politistationen i Sandy, der ligger der. Og så får man selvfølgelig lige at vide, hvad der er foregået. Det er ikke altid, vi ved det jo, inden vi bliver kontaktet. Og så ser vi normalt for det meste sådan, hører ham ad, om han er okay. Og hvis jeg mener, at han er sådan ikke tilgængelig, så tilkalder vi egentlig bare normalt op til en sygeplejerske og test, om man er psykisk syg, eller om man har behov for at komme ind på den psykiatriske afdeling, fordi det er der jo desværre nogen, der bliver nødt til. Og så, hvis de tester ham positivt, så får han så en mildere straf, fordi at han ikke rigtig er ansvarlig for det, han gør, hvis han er psykisk syg. Og hvis han så er påvirket på samme tid, så ender det jo ikke helt godt for ham. Så bliver han for det meste, i stedet for fængsel, så får han en afdeling, bliver han sendt på den psykiatriske afdeling og der. Og det er nok det, jeg vil gå efter, at få ham erklæret psykisk syg, fordi der er ikke nogen raske mennesker, der skyder andre. Det er min holdning til det. Hvilke råd vil du give nogen, der overvejer at kontakte en advokat for første gang? Altså råd, jeg vil give dem 3 råd. Det første, bare skrive til os. Vi er klar på alt. For det andet, er forberedt på, at det kan tage lang tid, fordi der er mange papirer, der skal gås igennem for det meste. Tredje råd, der er egentlig ikke andre råd. 2 råd egentlig. Kontakt os hurtigst muligt, fordi vi er her for at hjælpe dig. Og være forberedt på, at det kan tage noget tid, fordi der er altid noget, der vi skal tjekkes igennem. Det er de 2 råd, jeg vil give. Ja. Hvad ligger priserne egentlig sådan i, når man er sådan en advokat? Sådan, hvis nu siger, at der er en, der har været nede, han har kørt over for 3 røde lys, og han vil gerne, ham der har kørt over for 3 røde lys, han vil gerne have en advokat. Hvad vil det koste? Det vil koste 50.000 i startgebyr for at bare hyre en advokat. Så 50.000 per snak, vi tager, hver gang han skal mødes ind på kontoret med os. Hvis den en tid, det er 50.000. Okay. Og så vil det koste, det er jo egentlig det vil koste, 100.000, og så bliver der tilføjet nogle beløber for, hvis man skal mødes ned på stationen, hvis man skal... Det kommer an på, hvorhenne det er. Hvis det er her, så er det omkring de 100
100 til 200.000. Hvis det er på stationen, så vil jeg nok sige omkring de 200 til 400.000. Og de røde lys. Hvis det er en længere sag, så er det selvfølgelig flere penge, der bliver styrt i, fordi det er flere møder, der skal til. Ja. Omkring de der 500.000. Men kan det godt være fedt sådan, at være en del af det der fællesskab, de måske har, de her kriminelle? Altså, er der ikke nogen af dem, de er søde nok alligevel, selvom det kan godt være, at de måske er kriminelle? Jo, altså nogle af dem, de spiller lidt hårdt. Men i virkeligheden er det egentlig bare nogle flinke mennesker, der egentlig bare prøver at få nogle venner. Hvad er det, vi kan få til at vise lidt rundt, hvis det er, at du må det selvfølgelig? Det må jeg godt. Det kan vi godt gøre. Vi kan bare gå rundt med mikrofonen eller sådan noget. Du kan bare rundt med mikrofonen, så går jeg med dig. Perfekt. Det her det er vores mødelokale. Det er her, vi får kunderne ind. Hvis der er kunder. Og så har man et bord, hvor de kommer på, eller afhængig af, lad os sige, det politiet og staten. Så sætter vi normalt et kamera op, der filmer det, og så har vi en snak om det. Det lyder sgu lækkert. Så er der bare 2 opdelte, eller er det bare personalemøde, vi har her også. Yes. Og så når herude, Det er Nå. fint, vi kører bare uden Vi kører mikrofonen. bare videre, kom. ja, det er bare en trådløs mikrofon så. Ja. Herinde, der har vi vores sekretær, der plejer at sidde her. Yes. Hun plejer at sidde her og tjekke ind, når folk de kommer her og banker på. Det lyder Så har vi fandme selvfølgelig alle de her mapper her. Det er bare personlige filer for folks domme og sådan noget. lækkert. Så har vi toiletterne herude. Nok det mindst interessante, der har vi kvindetoiletterne derovre, og mandtoiletterne her. Ja. Der har vi bare en lounge her, hvor man kan sidde og hygge sig, hvis det er det, man har behov for. Hvem er det, der er på billederne her? Det er de tidligere chefer af firmaet. De forskellige generationer af dem. Ja. Dem har vi oppe på væggen, fordi de er... Det er vist... Lad os nu sige, en chef har faktisk... Altså, hver store retssag, man har kørende, hvor man ens ansigt op og hænge der. Så hvis det er sådan nogle... Det er de mennesker, der er ligesom... Har tjent Hvem flest er dem er penge til Peter? Hvem er dem er Peter? Altså, Det er der ikke på endnu. Er Vi det ikke på er i gang med at sætte... Nej. Vi er i gang med at få dem sat op. Det lyder lækkert. Så har vi herude, der har vi et... også et mødelokale. Det er egentlig sådan, at vi udlejer til folk, der kan komme og låne det. Vi har ikke nøglerne til det lige pt, men det får vi nok. Her der har vi bare et rum, der er låst af. Jeg tror, det er sådan til personalet, du ved, dem rengøringsdamerne og sådan noget. Ja, Dem, der gør rent. elektronik og sådan noget. Så har vi en lille lounge her, hvor man kan sidde og hygge sig, når man kommer, hvis man nu venter på ens advokat. Ja. Så har vi selvfølgelig nogle mere papirer. Så har vi mit kontor, det er herinde. Ja. Altså, Ej, ikke så meget over det. Det kan godt være, at der ligger nogle papirer derinde, der ikke må filmes. Det er det. Og så har vi en anden advokatkontor her. Ja. Og det meste bliver det bare brugt til sådan noget frivilligt kontor til dem, der bare lige mangler et. Ja. Så har vi 2 andre kontorer hernede. Eller vent, nej, vi har egentlig kun et. Vi har et andet et nede, længere nede. Der er det bare et helt normalt kontor også. Det er en af vores seniorpartner, der bruger det. Yes. Hvad med de her skæbe her? Hvad er de til? Det er personlig ejendel. Det må vises frem til offentligheden. Ja, det er fair nok. Så det er sådan, når vi låser væk. Så Yes. folk ikke får fat i. Yes. Så har vi selvfølgelig herude, det er her, hvor man kommer op. Det er dem, der ikke ved det. Så har vi et lille sådan skab herude til rengøringsmiddel. Ikke rigtig noget interessant. I kan prøve at filme derude, hvis det er. Ja, vi kan lige hurtigt kigge hurtigt. Ja, spændende. Lækkert. Nå, det tror er jeg ikke, egentlig så det, meget vi mere, har. Magnus. Tak for, at I kom. Vi har lige et sidste spørgsmål her. Selvfølgelig. Hvis du skulle give et sidste råd til alle dem, der er derude, hvorfor de skulle søge ind i advokatfirmaet her, hvad skulle det så være? Det sidste råd, det er, at der er godt fællesskab med folk her. Der er ikke nogen, der er sure på hinanden. Og vi har et demokrati. Der er ikke én chef. Og chef, han har det sådan lidt. Han gider ikke være chefen. Vi alle sammen bestemmer lige meget. Han har selvfølgelig lederrollen, hvis det nu er, at der kommer en retssag, og så fordeler han det ud på de forskellige mennesker, men for det meste så bestemmer vi lige meget. Alle sammen. Så hvis man vil have en del af kagen, så er det her, man skal være. Det lyder sgu godt, Magnus. Vi siger sgu tusind tak, for at du gad være med i vores podcast, og vi håber, at vi møde dig ude på gaderne en dag. Det er ingen af jer. Det er godt, Magnus. Du må have en fortsat god dag. I lige måde.